Vermont var engang klar med hans stat, der hed Vermont Libel. Lad os springe den over Burlington. Lad os springe op. Nå, lad os nu bare tage den med. Man kan godt flyve Tampa dertil 3 gange om ugen og så. Virginia, Washington, hvad havde vi ikke engang. Så lad os lige springe det der over. Washington. Seattle. Ah, det er så Washington State, ligger op nordpå. Så har vi bare Seattle. Så Washington DC har vi heller ikke. West Virginia, Charleston, kan vi lige snappe den. Wisconsin, Milwaukee. Wyoming, så lidt lille. Vi kan også lige tage nogle hurtige Europa. London Heathrow har vi. Frankrig. Så Paris. Så lige Paris, Charles de Gaulle. Og så Amsterdam også. Nederlands. Greek, så har vi Athens. Og så er lige nogle større, som har noget andet end London. Det ved jeg ikke, fordi jeg København også selvfølgelig. Tag København også. Skal have Nederlands. Hedder Holland måske. Nederlands, Amsterdam. Og Germany selvfølgelig, Frankfurt, Berlin, Frankfurt. Germania. Skal Frankfurt. Og Berlin. Og så Madrid. Madrid og Lissabon, så har vi lidt. Der er også Poland selvfølgelig. Men lad os lige springe den over der. Det er level 8.
Portugal. Og så Madrid. Madrid og Rom. Spain. Skal vi have Madrid. Dos Barcelona. Kan også prøve. Det er også en level 10. Vi kan også flyve Barcelona, New York og sådan noget. Så Italien tager vi lige Rom. Milan, Malpensa kunne man selvfølgelig også prøve. Altså Miami, Milan, Tampa dertil. Og så Rom selvfølgelig. Så kan jeg huske Switzerland. Ja, der er Genève. Zürich er den største. Og så er de til Genève, men det er sådan level 8. Så lad os bare tage Zürich, fordi vi kommer så fra USA. Tyrkiet kan selvfølgelig også Istanbul. Så er bare den der Istanbul. Nu skal man Boeing 767. Serbien, Portugal, Rumænien, Malta. Nej, det er Malta og New York, tror jeg ikke vil være så godt. Luxembourg. Så det er også kun level 5, det tror jeg heller ikke vil være så godt. Irland, så glemte jeg Dublin selvfølgelig. Dublin glemte vi. Og mange selvfølgelig Oslo og Stockholm og Helsinki, så har vi også nærmest det hele der, som måtte tage Island, Iceland, Reykjavik selvfølgelig også. Lad os kun lave dropper lige den er for lille. Ungarn. Kan jeg godt level 8 nok, så er ikke så stor. Jeg kan godt prøve det. Ja, så er der Finland, Helsinki. Og så Stockholm og Oslo. Skellige Norway, Oslo. Og så Stockholm, Atlanta. Så har vi nogle punkter. Sweden, Stockholm, Atlanta. Så har en masse punkter her i USA og sådan noget. Det bliver så mere roligt, hvad man putter mere på nu. Og en masse der. Så det er min pige, der kører på den server her. Men nu er lige, må kigge på det senere i aften. Hvor se, jeg tror ikke noget, der flyver. Og de flyver om... flyver et par timer der. Jeg tror det er så underskud og så.
Fort Myers Tampa. Den giver faktisk overskud. Little Rock Savannah. Minus 5.000, så det er i hvert fald ikke særlig godt. Det er den der St. John's, den der Little Rock Savannah. Så må lige kigge, men jeg har kigget på det der mange gange. Så Little Rock Savannah. Er der næsten ikke nogen flyvning, så... Little Rocks flyver kun der en gang om ugen. Så bare skulle slette den der. Dallas. Nej, så er der den der Little Rock Jacksonville. Hvad skulle slet, der er heller ikke nogen Jacksonville. Lige ved den skal også bare slettes, så... Og den Little Rock Tampa vil jeg gå op, men nu så have en der. Så der Little Rock Birmingham. Det kan godt være, at det bare skulle slettes også. Little Rock Birmingham er ikke noget, hvad bare droppe det. Sådan der. Men nu har jeg lavet så mange, der er så mange ændringer, jeg kan finde ud af det selv. Jeg har slettet Mads flight her. Så er der den der Mads underskudsting her. Så jeg tager ind, hvad det ligner. Ligner noget meget noget underskudsagtigt. Så ved du hvad, jeg tror jeg skulle droppe det der.
har ændret den der Santa Ana Oakland. Det koster også piloter og sådan noget. Jeg tror bare, drop det der. Drop det, og så